Hej, jeg vil nu vise dig, hvordan du kan få vist din gruppes tilmeldinger fra Flex-tilmeldingssystemet på din gruppes hjemmeside. Hvis din gruppe har en side hos Gruppesite eller selv hoster en WordPress-side, så kan I bruge pluginet. Hvis I har jeres egen WordPress-side, så skal I sende en mail til support@flexminds.dk, så får I tilsendt en fil, som skal installeres på serveren, for det virker. Hvis I bruger Gruppesite, så er pluginet allerede installeret og klar til brug. På min demogruppes tilmeldingsside, der har jeg 2 arrangementer, en kontingentbetaling og en tilmelding, og dem vil jeg gerne have vist på min gruppes hjemmeside. På hjemmesiden, der kan jeg få vist tilmeldinger på 2 måder. Enten kan jeg bruge pluginet som en widget og få det vist over i en sidebar over i højre side, eller jeg kan bruge nogle shortcodes, og så kan jeg få vist tilmeldingerne ind i selve tekstområdet. I den her video vil jeg vise, hvordan man bruger det som en widget, og der er en anden video, der viser, hvordan man bruger det som shortcodes. I sidebaren, der starter med at gå ind i kontrolpanelet, og så skal man ind og installere den widget i sidebaren, og det gør man under udseende og under widgets. Og når pluginet er installeret korrekt, så ligger der sådan en dims her, der hedder Flex Events, og den kan man simpelthen bare trække over i den sidebar, man nu gerne vil have den i. Og jeg har trukket den over her, og så er der nogle forskellige ting, som man kan sætte på widgeten, altså hvad man gerne vil have vist over i sin sidebar. Man kan give den en titel, jeg kalder den for tilmeldinger. Man kan skrive en URL, som titlen peger på, så det vil sige, at titlen bliver til et aktivt link. Hvis man ikke skriver noget, så er titlen ikke et link. Så kan man få vælge, hvor store billederne skal være, og når det er en sidebar, så passer den her thumbnail fint. Hvis man skal vise det andre steder, så kan man bruge en liste med fuld info, eller en liste med info, eller fuld info. Der er billedet større, og der kommer mere information om eventen med. Derudover så kan jeg vælge, hvad for nogle af de her informationer om eventen, jeg gerne vil vise, om jeg vil vise billedet, en kort beskrivelse osv. osv. Jeg kan også vælge, om jeg vil vise alle tilmeldinger, eller kun en specifik tilmelding, og jeg kan angive, hvad for et tag, jeg gerne vil have vist. Inde i tilmeldingssystemet, der kan man på en event, der kan man angive en tag, eller en label, som det hedder der, og så kan man skrive den samme tag eller label her, og så bliver den event automatisk vist i den widget, hvis der er en overensstemmelse med de tags, der er brugt. Man kan også vælge at få vist events i testtilstand. Det er smart, hvis man lige sidder og tester noget af. Man skal dog være opmærksom på, at når man publicerer en event, så ryger alle de tilmeldinger, der er lavet i testtilstand. Så man skal være opmærksom på, at om der er nogle spejder, der er kommet til at melde sig til ved en fejl, mens eventen var i testtilstand. Men når man så har valgt de ting, man gerne vil have, der skal vises i sin widget i sidebaren, så trykker man gem. Så snurrer den lidt, og så kommer man ud på siden igen. Og så på alle de sider, hvor den sidebar er brugt, der vil der komme en liste over tilmeldinger, som automatisk bliver opdateret med de nye tilmeldinger, og hvor tilmeldinger, der er lukket, automatisk bliver fjernet.